God eftermiddag. God eftermiddag. Jeg starter bare lige med at sige en helt praktisk ting, som er, at hvis I rykker lidt sammen, så skulle der være plads til alle. Og så vil jeg selvfølgelig sige velkommen til det, vi kalder for DAC Dialog, som er DACs lidt mere faglige format, hvor tanken er, at branchen kan mødes på kryds og tværs og diskutere handlemuligheder for et bedre samfund. Og det er lige præcis det, vi skal i dag. Hvor vi spørger, måske sådan lidt indirekte med den her overskrift bag mig, hvad skal der til for at fremme biodiversitet og bynatur? Jeg hedder Lars Vindmo Møller, og jeg skal være vært og overstyre i dag, og jeg arbejder her i Dansk Arkitekturcenter. Og anledningen til det arrangement, det er mere konkret et samarbejde, vi har her på DAC med EU-projektet Desire, An Irresistible Circular Society, som er et del af et fyrtøjsprojekt under New European Bauhaus, som tester og formidler viden om, hvordan vi kan skabe et mere bæredygtigt samfund, når vi bygger og omdanner vores land. Og her spiller natur og biodiversitet selvfølgelig en central rolle, og det er også en central del af Desire-projektet, som vi nu er med til at generere viden til. Det var bare lige lidt om baggrunden, og hvad skal der så ske den næste halvanden times tid? Jo, biodiversitet, det er jo afgørende for både mennesker og for natur, og så er den i frit fald med store konsekvenser til følge. Nogle siger, at biodiversitetskrisen er større end klimakrisen, men hvem sætter egentlig grænserne for naturens vilkår i byerne, som er det, vi fokuserer på i dag? Og hvad bidrager bynatur overhovedet med, når biodiversiteten blomstrer bedre på landet? Det er noget af det, vi skal blive klogere på i dag. Og programmet er lige her bag ved mig nu. Vi skal høre fra både forskere og fra praktikere og fra en politiker, som skal prøve at forstå, hvad det er, der begrænser biodiversitet og bynatur, men også hvad skal til for at fremme det. Og vi starter lige om et øjeblik med 3 korte oplæg, som optegner situationen, som den er lige nu. Vi har en biolog på, som fortæller om tilstanden og byernes rolle for biodiversiteten, en jurist om begrænsninger og muligheder inden for lovgivningen, og så en praktiker, der vil fortælle om, hvorfor bynatur er vigtigt, og hvordan man kan arbejde med den. Og de har alle sammen utaknemmelige 7-8 minutter til at holde et kort oplæg, og så følger jeg op med spørgsmål efterfølgende. Og så efter de 3 oplæg, så er der paneldebat med en politiker og en praktiker og den samme biolog igen, og der drøfter vi mere konkret, hvad der skal til for at få mere bynatur og mere biodiversitet. Og 5:30, der er vi færdige, og så er der noget at drikke. Det er planen. Den håber I med på, fordi vi laver ikke om i den. Men jeg kan sige, at jeg har set deltagerlisten, som er rigtig spændende, og der er virkelig nogle flotte titler på folk fra fine organisationer. Og jeg vil selvfølgelig prøve at få rig mulighed for spørgsmål også undervejs, måske især under panelsamtalen eller paneldebatten. Men jeg forudser, at tiden kommer til at flyve. Det bliver på ingen måde ordfattigt den næste halvanden times tid. Og derfor vil jeg også stoppe mig selv, lige efter jeg nu har inviteret dig, Carsten, herop på scenen. Carsten, du er nemlig biolog og professor i biodiversitet og makroøkologi ved Københavns Universitet. Og du er også engageret i så meget andet, at jeg kunne bruge al din taletid på at sige, hvad du også laver, og hvilke andre universiteter du også er engageret i. Jeg vil bare nævne, at du også sidder i Biodiversitetsrådet som rådgiver regeringen og Folketinget. Så med disse ord, Carsten, så værsgo og giv os et overblik over rigets tilstand, og med særlig fokus på biodiversitet og byernes rolle for biodiversitet. Tak. Mit navn er Carsten Rahbek, og jeg er professor i biodiversitet, og så arbejder jeg også med socioøkonomi. Og som sagt, så sidder jeg i Biodiversitetsrådet. Så har jeg også været rådgiver for EU Presidency i etableringen af FN's biodiversitetspanel IPBES, som jeg vil referere en lille smule til. Og så er jeg naturvidenskabsmand. Og jeg kommer til at slå lidt på naturvidenskaben og biologisk realisme i forhold til det, vi snakker om, vi kan inde i byerne. Og jeg kommer til at fokusere på biodiversitetskrisen i forhold til grønne byer. Hvad er det, vi realistisk kan, og hvad er det, vi ikke kan?
Men jeg kunne godt tænke mig at starte med et spørgsmål. Det er sådan en lille eksamen, og I skal bare tænke svaret inde i hovedet, og der er ikke nogen, der tjekker, om I snyder undervejs. Men løber vand op eller ned? Tænk lidt over det. Jeg kommer med nogle senere spørgsmål omkring de her ting. Den globale biodiversitetskrise er enorm. Vi taber arter med en faktor, der er 100 til 1000 gange den normale baggrundsrate. Det er en hastighed, vi ikke har set siden dinosaurerne forsvandt for 65 millioner år siden. Vi taber også individer. Vi har tabt mellem 25 og 50% af alle levende organismer på jorden inden for de sidste 50 år. 20% af alle verdens arter står over for, at de er i høj risiko for at forsvinde for altid fra jorden inden for de næste 50 år, hvis vi bliver ved med at gøre business as usual. Det er derfor, vi snakker om biodiversitetskrise. 50% af den globale økonomi kommer gratis for den natur, vi er ved at ødelægge. Og den primære drivende årsag, det er, at vi ødelægger naturen. Cirka 70% af alle jordens økosystemer er ødelagt af mennesket, og den primære årsag til det er, at vi bruger det til produktion og materialeudtag. Og det gælder for eksempel også til byggeriet og til byerne. Vi har et stort ressourceudtag. Og det er derfor, vi har en biodiversitetskrise. Og det her begreb med, at biodiversitetskrisen er større end klimakrisen, det var noget, jeg udtalte i forbindelse med, at vi etablerede IBIS for en del år siden. Og det fik jeg enormt meget hug på, og det glæder mig da i dag, at Catherine Richardson og andre går ud og siger det samme. Vi har også fået en biodiversitetsstrategi. Vi har fået den i Europa. 30% af alt EU's areal skal afsættes til naturen. Vi har også fået en COP-aftale, der siger 30%. Prøv lige at tænke over, hvad det er, vi snakker om. Det er 30% af jorden, der skal være natur. Det er en vild investering i forhold til det her. Det siger også noget om krisens omfang og hvad der skal til for at løse den. Hvis vi ser på det danske areal, så er der jo sket det, at i stedet for, at alt er relativt, og det vi siger er beskyttet, og det vi siger der er natur, og jeg synes en gris er natur, og kornmarker er natur, det kan vi ikke længere, fordi EU har faktisk stillet nogle kriterier op. De har stillet cirka 10 kriterier op, som skal opfyldes for at det kvalificerer til de 30%. Og når vi opgør det i Biodiversitetsrådet, så kommer vi frem til, at cirka 2% af det danske areal er beskyttet natur. Det vil sige, det kvalificerer i forhold til det. Jeg så i nogle af de oplæg, der har været til byerne, det åbne spørgsmål, kan byerne bidrage til det her mål om 30%? Svaret er nej. Det lever ikke op til et eneste af målene, og det kan ikke leve op til nogen af målene. Så det er ikke derfor, vi skal snakke om biodiversiteten i byerne. Men hvordan har den danske natur det i øvrigt? Her er det europæiske miljøagentur, der har opgjort kvaliteten på basis af indrapporteringer for landene, og det er en stor kompliceret tabel. Grøn, det er, at det har det godt. Og vi kan se, at vi ligger helt i bund. Vi er det land, sammen med Belgien, hvor vores natur har det ringest. Det er kun 6% af den lille natur, vi er tilbage, der faktisk har det godt. Resten har det dårligt. Så vi har det mindste areale natur, og den natur, vi har det helt forfærdeligt. Vi sidder absolut bagerst i bussen, og det gør vi en primær årsag, det er, at af alle de ting, vi har gjort, har vi stort set aldrig gjort det rigtige, for det rigtige er ofte svært. Så vi har altid fundet på nemme løsninger. Biodiversitet og grønne byer. Kan byerne og grønnere byer bidrage til løsning af, eller til bidrag til biodiversiteten? Og der er det vigtigt, at man gør sig opmærksom på, at når vi snakker om, kan vi have både produktion og biodiversitet, for at bevare biodiversiteten, kan vi have byer og biodiversitet, eller er vi nødt til at sætte natur af til biodiversiteten? Og der er hele grundlaget for COP-aftalen og EU-aftalen og IBIS, altså biodiversitetspanelets konsensusrapporter, det er, det kan ikke gøres ved hjælp af landsharing. Det er nødt til at gøres ved landsbæring. Så der ligger også lidt, at byerne kan ikke løse det her alene. Biodiversitet, og det kommer måske som stor overraskelse, kræver faktisk natur. Så snakker vi også meget om selvfungerende områder, og det har vi snakket meget om i Danmark, og der er også kommet FN
aftaler omkring det, der er kommet EU-aftaler omkring det, og i Biodiversitetsrådet så er vi altid blevet spurgt om, hvor stort skal noget være, for at det begynder at fungere, og vi er også kommet med et kvalificeret bud på Danmark, det er 5.000 hektar. Så kan I prøve at omsætte det til, hvordan det kan lade sig gøre eller ikke kan lade sig gøre inde i byerne. Men det er faktisk det, der skal til, for at naturen kan begynde at fungere i sig selv. Hvorfor snakker vi så om biodiversitet og grønnere byer? Så er konklusionen, det er, at biodiversiteten kan ikke reddes i byerne. Og når jeg siger det her, så er det fordi, at selvom vi gerne vil have grønne byer, så skal vi også være realistiske om, hvad er det, de kan, og hvad er det, de ikke kan, så vi ikke ender med et narrativ, hvor vi går ned ad den forkerte vej og ikke gør det, der også skal til for det. Så grønnere byer gør ikke nogen direkte forskel i forhold til at løse biodiversitetskrisen, i hvert fald ikke sådan, som vi gør det i øjeblikket. Så grønnere byer er alligevel vigtige. Og ja, det er det. Og det er de af nogle helt åbenlyse ting. Det er rart for os mennesker. Vi har også masser af undersøgelser, der viser, at det bidrager meget signifikant til vores helbred. Det er vigtigt i en samfundsøkonomi og også for vores velvære. Og så er der den her retorik, som jeg selv har været en del af, og det er at sige, at det er godt, at vi får naturen ind i byerne. Fordi hvis vi ikke er tæt på naturen og ikke kender naturen, så er det også svært at holde af den. Og det er det, der skal til, for at vi er villige til at lave de samfundsinvesteringer, der er, som for eksempel at sætte 30% af landet af. Så det er der en masse retorik omkring. Men så ser jeg på, hvad det er, vi gør i grønne byer, og der kommer andre end mig, der vil fortælle om, hvordan man gør det her rigtig godt. Jeg tror bare, jeg har en hovedpointe, det er, at vi kan plante, hvad vi vil, men vi kan ikke tvinge dyrene til at være der. Vi kan ikke plante svirrefluer, vi kan ikke tvinge fuglene til at være der. Og der er ikke nogen af de her grønne områder, vi har inde i byen, der selv kan opbære en bestand. De er nødt til at komme et andet sted fra, det vil sige uden for de rigtige naturområder, uden for byen. Så det kræver noget byplanlægning. Men byerne er absolut essentielle i forhold til at løse biodiversitetskrisen. Byggeri står for 40% af omsætningen af materialerne i verdensøkonomien. Det er vildt meget. Det betyder, at det vi gør med byerne, og den måde vi gør det på, betyder enormt meget og er et stort tryk på biodiversitet. Mindst 80%, og formentlig over 90% af alt det negative aftryk, vi har ved byerne og byggeri, kommer fra materialerne, og det handler om det, der sker uden for byen, og ikke det, der sker ved, at vi planter nogle ting derinde. Så hvis vi vil noget for biodiversitet, så skal vi virkelig, ligesom på klimaet, begynde at interessere os for værdikæderne og materialerne. Så det biodiversitetsvenlige byggeri kan bidrage til løsning af biodiversitetskrisen, men det handler mere om, hvad det er, vi gør med de materialer, hvor vi får den fra, og mindske det aftryk. Det handler ikke så meget om byggegrunden. Og i øjeblikket har vi en tendens til at fokusere på byggegrunden. Hvis vi alene fokuserer på byggegrunden og på blomsterbedet, og ikke gør andet, og ikke håndterer der, hvor 90% af vores aftryk ligger, så vil jeg sige, så er det greenwashing. Så er vi med til at flytte fokus fra der, hvor der i virkeligheden ligger et tryk. Så hvis vi vil noget med biodiversitet i forhold til byerne, så skal vi til at have fat i materialerne og alt det tryk, vi lægger i forhold til byggeriet, ligesom vi ser det på klimaområdet. Og så vil jeg godt komme tilbage til den her retorik, som jeg selv har lavet rigtig meget, og jeg er begyndt at blive bekymret for den. For det virker som om, at det er lidt af et narrativ, der siger, når man så redder vi biodiversiteten ved blomsterbed, og så redder vi den ved blomsterstriber langs motorvejen, eller sidst ved pressemeddelelsen for Operaparken, som er en vidunderlig park, men der redder vi også biodiversiteten, og det er en fuldstændig klassisk betonpark, som kommer til at være pæn, men det er ikke der, vi redder noget som helst. Så hvis den her retorik med, at det bliver godt at få natursyn, hvis det bliver det, der bliver primært målet, så bidrager det faktisk til krisens omfang. Så det er vigtigt at få koblet de to. Tak. Tak skal du have, Carsten, for et dystert og negativt oplæg. Tiden flyver. 7 minutter er ikke lang tid, men det tegner jo et billede af, at det ikke går særlig godt. Og nu skal jeg så bare lige have tingene skåret helt ud. Ja, jeg vil ikke sige, at det er dystert og negativt. Jeg startede jo lidt med at spore, om vandet løber opad eller nedad. Vi kan godt sidde herinde og blive enige om, det er helt fantastisk, og så gør vi det og gør det. Men hvis der ikke er nogen realisme i det,
Og det er realismen, jeg snakker om. Det er også derfor, jeg lidt refererer til, at jeg er naturvidenskabsmand. Jeg er meget interesseret i virkeligheden. Ikke? Jeg kan også spørge herinde, hvor mange af jer tror, at jorden er flad? Hvorfra ved I, at den ikke er flad? Kan I se det? Og det leder mig hen til meget af det, vi gør inde i byerne. Når jeg ser mange af de byplaner, der er, så er det utopier. Altså, vi drømmer om at lave noget, som i virkeligheden ikke holder på den lange bane. Det handler om at få noget biologisk realisme ind i det. Men siger du, Carsten, bare lige for at skære det fuldstændig ud, er det fuldstændig ligegyldigt, hvad vi gør i forhold til grønne områder inde i byen, i forhold til biodiversitet? Ja. Fuldstændig. Så vi kan lige så godt lade være, i stedet for at prøve at designe parker med hjemmehørende arter og egetræer og hvad der nu måtte være af ting, som man tænker fremmer biodiversitet, det er ligegyldigt. Jamen altså, det kommer ikke til at løse biodiversitetskrisen, men hvis du spørger mig om noget andet, det er, vil jeg gerne bo i en by, der er grønnere? Ja, det vil jeg gerne. Det her, det handler om os mennesker. Men når vi bygger, hvis vi begynder at få fokus over på materialerne og værdikæderne, så fordi vi har 40% aftryk derude, der er enormt negativt. Hvis vi kan få det koblet med, så er det positivt. Når vi laver vild med vilje foran et hovedsæde til en virksomhed, så sender det et stærkt signal om, at man tager det her seriøst. Men hvis det er det eneste, man gør, og slet ikke kigger på, hvad det er, man laver som virksomhed, så begynder det at være negativt. Og det kan man sende tilbage til kommunerne. Jeg synes, det er fantastisk, at man tager biodiversitetsdagsordenen seriøst, begynder at arbejde med den. Men hvis det eneste handler om at så planter, som man kan blive ved med at gøre, og man ikke gør noget som helst andet, så er det et problem. Og det er jo interessant, at EU har stillet nogle krav til virksomheder, men de har ikke stillet samme krav til byerne. Kunne vi begynde at stille nogle krav til byerne, at vi får sammenhæng mellem det signal, vi sender, og det, vi rent faktisk gør? Og Carsten, jeg bemærkede også den der liste, hvor Danmark lå helt i bunden. Hvor du siger, fordi jeg synes, et centralt spørgsmål, det er, hvorfor er det, vi ligger dernede? Og det siger du, det er fordi, at vi har valgt de nemme løsninger, ikke de svære løsninger. Hvad er det for nogle svære løsninger, der er behov for? Afsæt plads til naturen, hvor naturen kan få lov til at fungere i store sammenhængende områder. Det er løsningen. Det er det, EU har sagt, det er at FN's videnskabelige konsensusrapporter siger, og det er det, COP-aftalen løder på. Det er løsningen. Men når vi nu sender en pressemeddelelse ud, og nu planter vi blomsterbed langs med motorvejen, og sender ud, at nu bidrager vi til løsningen, det gør vi ikke. Det er 50 hektar, der kommer ud af det. Og det kommer ikke til at bidrage med noget som helst. Men hvis det flytter fokus over på det, det er det samme med næringsstofsudledning. Vi ved godt, hvad problemet er. Vi ved også, hvad det skal løses. Men vi leder hele tiden efter den løsning, der ikke koster os noget. Så hvis der er noget, byerne skal gøre for biodiversiteten, så er det at overveje, at for det første ikke at bygge eller omdanne særlig meget, fordi det er ressourcekrævende, men så især fokus på, hvor kommer materialerne fra. Det er det bedste, vi kan gøre. Ja, jeg synes, vi skal lave grønne byer. Det er rart for os, og jeg tror også på, at den retorik kan blive vendt. Men hvis vi strander med, at det kun handler om at lave nogle grønne områder, og vi ikke gør noget som helst andet, altså med resten af virksomheden, med resten af den omsætning af tryk, så ender vi galt. Men hvis man kan få kædet de to ting sammen, så er det positivt. Og så vil det betyde noget for biodiversitetskrisen. Men det handler om værdikæderne og materialerne. Er der et enkelt spørgsmål fra publikum, inden vi går videre til næste oplægsholder? Ja, det er der. Der er en hernede. Jeg har et spørgsmål vedrørende bestøvere i forhold til byerne. Er det ikke? Jeg har engang fået fortalt, at grønne arealer i byerne giver mening som landingsbaner for bestøvere. Altså at de måske fødes og skabes et sted, hvor der er arealer til naturen, men at de har brug for at lande. Og at på den måde giver det også mening at gøre byerne grønnere. Vi har det antal insekter, som vores natur kan understøtte. Det at begynde at så nogle planter, de mangler ikke mad derude, de mangler levesteder. Så hvis vi laver grønne områder, og vi får insekterne ind, det er det, vi kalder sænkhabitater. De kommer ind, der er sådan set ikke godt nok til at leve. De kommer ind fra naturområderne, og vi kan nyde dem og sådan noget, men de vil ikke berige noget som helst. Det, de har brug for, det er noget mere natur. Men hvis vi vil have mere natur i byerne, så er det vigtigt, at vi har større grønne områder. Det kræver byplanlægning. Fordi alle de små grønne tiltag, vi laver inde i byen, de er fuldstændig afhængige af, at dyrene, hvis vi snakker om bestøvere, kommer i stedet fra. Fordi byerne i sig selv kan ikke opretholde det. Og hvis vi ser på Denver og andre byer, så laver de en sammenhæng
mellem de store grønne områder, naturområderne og byerne. Og det er også derfor, at der er en del tyske byer, der har lavet sådan nogle principbeslutninger. Vi bygger ikke på grønne grunde. Punktum. Og det er den der mindskning, hele tiden mindskning af de grønne arealer og de grønne natur. Når vi gør det mindre og mindre og mindre, så løser vi det ikke ved at så nogle blomsterbede. Men vi kan have en nydelse af naturen inde i byen, hvis der er steder, de kan komme fra. Men det er lidt sådan den der fortælling omkring blomsterbedene, at det er også synd for dem, de mangler mad derude. Nej, de mangler natur. Carsten, helt kort, inden vi får en jurist på om muligheder og begrænsninger for lovgivningen. Har du nogle ønsker og drømme til lovgivningen? Jamen, det var for eksempel det, som... der er 2 ting til lovgivningen. Jo, altså jeg nævnte det lige. Grundprincippet om, at vi bygger ikke på grønne grunde. Altså, vi har næsten ikke noget grønt i Danmark, som ikke er optaget af noget. Og vi vil jo meget gerne tæt på naturen, så vi har også en tendens til, at det er super fedt at bygge ude i naturen. Vi har masser af brune grunde, som godt kunne omsættes til boliger. Det koster måske nogle flere penge, men det vil også tage hensyn til naturen. Var der en anden ting også? Nej, det er også fint. Der kommer en jurist, som ved noget om det. Ja, tusind tak, Carsten. Vi skal se dig senere i paneldebat. Og du er allerede klar, Helle Tegne Anker. Du er professor ved Københavns Universitet med speciale i plan- og miljølovgivning og naturbeskyttelse. Du har, ligesom Carsten, også utrolig mange poster i alle mulige råd og instanser og andre universiteter, så vi kan slet ikke rumme det her. Men jeg kan sige, at du er formand for Planklagenævnet, som jo er den instans, der tager imod klagerne, når nogen ikke er tilfreds med planerne. Og du har også sådan en 7-8 minutter til at fortælle om de juridiske muligheder for at fremme og beskytte natur og biodiversitet. Jamen, tak for det, og tak for invitationen. Og så vil jeg sige, at det er meget vigtigt for mig, at... hvor skal vi lige se? Hvordan får jeg den her på? Nej. Den grønne, der var den. Den var så stor, at jeg ikke kunne se den. Det var det der grønne, der bliver væk. Eller godt. Jamen, jeg vil sige, at det er meget vigtigt for mig, at det er min kasket som... professor ved Københavns Universitet, jeg har på, og ikke den, der lige blev nævnt som formand for Planklagenævnet. Det vil kan jeg udtale mig om i andre sammenhænge, men ikke her. Så det er min KU-kasket. Og det, jeg vil sige noget om, jamen, det er, hvilken natur og hvilken lovgivning. Og nu har jeg altså sat natur lidt i anførselstegn, fordi jeg tænkte nok, at der er mange forskellige opfattelser af, hvad der er natur, og der er selvfølgelig også en biodiversitetsopfattelse, som måske ikke harmonerer helt med, hvad de fleste mennesker opfatter som natur og sætter pris på som natur. Og det vil jeg ikke gøre mig til dommer over, om det ene eller andet af hvad der er rigtig natur. Det jeg kan sige, det er, at vi, når vi kigger sådan med jurabrillerne på, jamen så har vi noget eksisterende natur, som vi beskytter gennem vores naturbeskyttelseslovgivning, både på EU-niveau og i dansk sammenhæng. Det kan man for eksempel se, at jamen, der er forskellige former for beskyttet natur, også i København og omkring København. Og så er der den anden med ny natur. Kan vi få mere? Skal vi have mere ny natur? Jamen, det har vi jo ikke særlig meget lovgivning omkring, og ikke særlig mange forpligtelser omkring. Og det er jo noget, hvor der er meget politik i det, og der synes jeg også, det er vigtigt, at man sondrer mellem det, der er de politiske målsætninger, herunder EU's biodiversitetsstrategi, som er nævnt med 10-30% målsætning, og hvad der er de egentlige retlige forpligtelser. Og der forsøger EU jo at bringe biodiversitetsstrategien ind i en hård lovgivningskontekst med den her naturgenopretningsforordning. Det volder lidt problemer, fordi det er jo ikke alle, der er enige om, hvad der skal stå i sådan en, og det er jo også der, hvor det kommer til at koste noget, hvis man skal genoprette natur i det omfang, som kommissionen havde lagt op til. Så den er desværre på sin vej igennem, eller den er ikke på vej igennem EU-systemet. Stadigvæk ud fra, at den bliver vedtaget. Det har været lige ved at blive hældt helt af brættet, men den er jo også blevet lidt mere nedtonet i den kompromistekst, der ligger. Så, ja. Godt. Så det her med den eksisterende natur. Jamen, hvilken beskyttelse har vi af den eksisterende natur?
Jamen, vi har dels den her situation, at vi beskytter den eksisterende natur mod tilstandsændringer, altså mod indgreb, mod skade af forskellige karakterer. Og det har vi blandt andet, når vi snakker vores Natura 2000-områder, som jo også er en EU-beskyttelse, bilag 4-arter, yngle- og restområder, paragraf 3-områder, forskellige fredskovspligtige arealer osv. Fredninger som et af vores stærke beskyttelsesinstrumenter i lovgivningen i dansk sammenhæng. Om det så altid er biodiversitetsnatur, man beskytter med en fredning, det er jo ikke sikkert. Det kan også være landskabsfredninger og andre ting. Men det er jo heller ikke sådan, at sådan en beskyttelse ikke der kan skubbes lidt til den, og man kan jo se Amager Fælled, Vejlands Kvarter som et eksempel, hvor der manglede de 2 milliarder kroner til finansiering af metroen, hvilket fik Folketinget, et stort, bredt flertal i Folketinget, til at ophæve fredningen på Amager Fælled, så man ligesom gav mulighed for, at der kunne bygges her på Lærkesletten og også andre steder. Så det er jo ikke sådan, at det er står mejslet som en helt fast beskyttelse, men ikke desto mindre er der nogle beskyttelseskrav, som man jo også skal varetage. Der kunne man jo så godt lægge mig lidt i forlængelse af det, Carsten allerede har sagt. Jamen, hvorfor er det, man bygger på noget, der allerede er, eller noget, der er grønt i forvejen? Men det er jo der, hvor der kommer noget politik i spil. Krav om aktiv forvaltning, det har vi ikke så meget af i vores lovgivning. Altså om man skal gøre noget for at fremme en bedre tilstand af de her naturarealer. For Natura 2000-områderne gælder det, at man skal opnå gunstig bevaringsstatus for de arter og naturtyper, så der er en forpligtelse til at gøre noget aktivt for at fremme naturtilstanden. Fredninger skal være plejeplaner. Offentligt ejet paragraf 3-arealer har kommunerne og staten for den sags skyld også pligt til at pleje. Men det koster jo. Det koster ressourcer, hvis man skal lave noget, og hvad er det, man skal lave? Så hvordan fungerer det her med pleje og aktiv forvaltning i praksis? Det kunne man jo også kigge lidt på, hvis man vil se på den eksisterende natur. Så er der det med den nye natur, den nye bynatur. Er der nogle krav? Jamen måske får vi den her naturgenopretningsforordning fra EU. Der ligger en kompromistekst mellem rådet og parlamentet fra november, men den er ikke vedtaget endnu, så vidt jeg kan se, med nogle genopretningsmål for nogle visse naturtyper. Herunder også for bynatur, hvor der står, at man skal sikre, at der ikke sker et nettotab af grønne byområder og trækronedækning. Det kan jo ikke være. Det er jo ikke, fordi det er voldsomt ambitiøst. Og så for 2030 skal man have en stigende tendens. Det er i hvert fald mindre ambitiøst end kommissionens forslag, hvor det var henholdsvis 5 og 10% øgning, man havde lagt op til. Og jeg vil faktisk i den forbindelse sige, at bynatur er noget, man fra EU's side også prioriterer, og også vil prioritere i den her, eller lægger op til at prioritere i naturgenopretningsforordningen, og også i forhold til biodiversitetsstrategiens 30% mål, nævnes også grønne byer som en del af det. Så jeg synes ikke, man helt ligesom skal køre det ud af det, de EU-retlige mål, eller de EU-målsætninger og forpligtelser, der er. Hvad kan man så herhjemme med planloven, for eksempel kommuneplaner? Jamen, man kunne jo fokusere lidt mere på det her grønne Danmarkskort, få naturen til at hænge sammen, også i forhold til byerne. Og det tænker jeg også ligger lidt i forlængelse af det, Carsten sagde, jamen, hvad vi har af byområder omkring, eller naturområder omkring byerne, og hvordan de er forbundet ind i byen, jamen, det er jo vigtigt i den her sammenhæng. Så har man nu med de nye seneste ændringer af planloven fået en udtrykkelig hjemmel til at stille biofaktorkrav i kommuneplanernes rammebestemmelse, det vil sige en vis andel af grønne områder i forhold til i forhold til lokalplanlægningen. Så altså igen, hvor man ligesom forsøger også igen en måde at få den her prioritering af det grønne op på det mere strategiske kommuneplanniveau, så det ikke alene bliver enkeltstående lokalplaner, hvor der skal tages stilling til det. I lokalplanerne, der kan man også stille krav om etablering af grønne arealer, og man kan skrive det som betingelse for ibrugtagning. Det sidste er vigtigt, fordi hvis det ikke står som en betingelse for ibrugtagning, jamen så er man ikke sikker på, at det overhovedet bliver etableret af de bygherrer, der måtte gå ind og bebygge en ejendom, selvom det står i lokalplanen. Men
Ikke noget med krav om pleje og aktiv forvaltning, for der kan ikke være en handlepligt i en lokalplan. Det er ligesom en grundforudsætning for vores lokalplansystem, at det ikke pålægger handlepligt. Det er grundforudsætning for, at det også er det, vi kalder erstatningsfri regulering. Jamen det er fremadrettet regulering. Så lige for at opsummere lidt med, kan lokalplanerne, jamen de kan fastsætte regler, både i forhold til den eksisterende natur, bevaring af beplantning, landskabstræk med videre, regler om ny beplantning, regler om naturforhold, står der nu her med virkning fra 1. januar, og det man siger, jamen, det er blandt andet, at nu kan der stilles krav også til vækstbetingelser, så det ikke kun er hvilken type beplantning, men også hvilke vækstbetingelser skal der være til stede for, at man kunne få chance for, at den her beplantning kunne trives bedre. Men husk lige det der med, det er vigtigt, at man overvejer det her med betingelser for ibrugtagning af ny bebyggelse, og så er det vigtigt, at det er klare og præcise bestemmelser. En bevaringsbestemmelse som den der, større træer og større beplantninger må ikke fældes eller på anden måde ændres uden byrådets særlige tilladelse i hvert enkelt tilfælde, tror jeg, at man kan finde i rigtig mange lokalplaner. Men den er ikke præcis og klar for, hvad er det for nogle træer, der ikke må fældes. Så den dur ikke. Den kan ikke håndhæves. Så, ja. Så nogle korte budskaber her. Pas bedre på den bynatur, vi allerede har. Man må politisk overveje, er det virkelig nødvendigt at gribe ind i de grønne områder. Man må også overveje, jamen skal der gøres noget mere i forhold til en pleje eller aktiv forvaltning? Er det det, der er brug for, eller vil det give noget mere natur? Indtænke ny bynatur i kommune og lokalplanlægning, og ikke mindst også altså i kommune på kommuneplanniveauet. Husk klare bestemmelser og betingelser for ibrugtagning, hvis det er lokalplaner, vi snakker om. Samtænk bynatur og klimasikring, vandmiljø osv. Det her er Karensminde, klimasikringen ude i Sydhavnen. Og der kan man jo se, det kan godt være, at det ikke giver meget biodiversitet, men man har i det mindste tænkt noget grønt ind, og man kunne jo også godt forestille sig, at hvis man havde den lidt mere strategiske planlægning, så tænkte man også noget korridor og sammenhæng med øvrige grønne arealer. Og så er det bare vigtigt, at lovgivningen gør det ikke alene. Lovgivningen sætter nogle rammer, men hvis man vil være ambitiøs og prioritere, så skal der noget politik og nogle ressourcer til. Ja. Tak skal du have, Helle. Der skal noget politik til. Altså kan man i virkeligheden sige, at vi har regler og redskaber nok i Danmark. Man skal bare have viljen og viden til at bruge det. Altså hvis man for eksempel i lokalplaner og kommuneplaner gerne vil dyrke og have mere bynatur, så har man alt, hvad man skal bruge. Man skal bare gøre det. Ja, i et eller andet omfang. Altså der er det her med, at man ikke kan stille de her krav om fastsætte handlepligt og stille krav om pleje. Men så kunne man jo måske tænke i det design, man laver af det grønne, om det er noget, der på en eller anden måde kan trives i sig selv. Ja. Også så og overveje nøje, hvordan man skal designe eller grøn natur, der kan mest uden at blive passet og plejet. Ja. Hvis man vil have det, kan man umiddelbart få det, og så er der et helt håndværk i forhold til at lave en god lokalplaner omkring det. Så for eksempel Carstens drøm om at reservere grønne arealer, det kunne man jo godt beslutte sig for i kommunalbestyrelser. Det kunne man jo. Ikke på grønt. Det er jo også, altså det er jo politik, hvor meget man vil bygge. Det er jo politik, hvor meget man vil fortætte en by, i stedet for at brede byen ud. Men det er måske ikke den politik, der har været fremherskende de sidste 10 år, hvor vi har fået bygget rigtig meget. Men hvis det så alligevel er noget, vi mangler i lovgivningen, er det så noget til den her handlepligt? Eller det her med krav om ibrugtag, det sagde du, det skal man være opmærksom på. Ja. Men kunne det også være fint at sige, at du skal gøre noget? Meget, der bliver bygget, foregår på privatjord. Ja. Vil det være fint at kunne tvinge private til at have noget bynatur?
Ja, jeg tror, det er svært at bruge lokalplaninstrumentet til det, fordi det vil bryde helt afgørende med den, hvad skal vi sige, de grundelement og grundtræk, der er med lokalplanlægning. Men man har jo også andre muligheder. Der kan være servitutter, hvis det for eksempel er kommunen eller andre, der udvikler et område og sælger det videre. Så er det jo også en mulighed for at stille nogle krav gennem servitutter. Og så kan man jo også, altså så må man jo overveje, om man skal have anden lovgivning, men ja. Men som udgangspunkt er det rigtig meget, og nogle gange kunne det være lidt dejligt, når man gerne vil noget, og kan tvinge folk til at gøre noget. Hvis man lige skulle zoome lidt ud fra byerne, så er det jo også interessant med det her, der foregår i EU, og med den her forordning, som måske bliver vedtaget, men det lyder jo, i hvert fald som det er nu, lidt som det, du kalder for soft law. Og det, jeg godt kan få et indtryk af, et billede af, det er, at nogle gange, så skal vi jo i Danmark have en pistol for panden. Vi skal tvinges. Ja. Hvad skal der til for, at vi imødekommer alt det, der kommer fra EU? Vi skal tvinges oppefra, for at vi gør det i Danmark. Altså, og det, der kommer, bliver vi tvunget til noget som helst, forudser du? Altså, hvis naturgenopretningsforordningen bliver vedtaget, så bliver det jo en hard law, som stiller, men forpligtelserne vil være for medlemslandene til at opfylde de her forskellige målsætninger. Men jeg tænker, det kan være et vigtigt skub, både for byerne, men også i høj grad for det åbne land, for at få fokus på, jamen der er behov for at få gjort noget aktivt for at få mere natur og bedre natur, hvis man kan sige det på den måde. Ja. Og så anbefaler du, at man er præcis i sine lokalplaner, og ikke bare skriver, at der skal bevares større træer, for hvad er det? Ja. Og jeg hørte også et eksempel fra Carlsberg byen, nævnte jeg for dig, og du havde hørt noget fra Nordhavn, hvor man havde efterspurgt grønne tage og grønne facader, og det var nok med grøn maling, fordi det ikke er defineret. Grønt er ikke defineret som natur i planloven. Så på den måde, så skal man også tænke sig om. Ja. Og Helle, synes du, du er jo ikke politiker, men nu spørger jeg alligevel, fordi du har en føling med ting. Er vi lidt vattet i konsekvenserne, når folk ikke holder loven, og måske nogle gange fjerner natur, eller ikke lever op til det, de skal gøre? Er konsekvensen stor nok, når vi ikke lever op til de regler og rammer, vi har? Altså, der er en tendens, synes jeg, man kan se til, at der bliver skruet op for bøder og andet. Der er kommet et par domme lige her før jul, som er i sådan en pæne bødeklasse, så det har det ellers ikke været så meget hidtil. Så det er klart, at det er noget, der kan ligesom også sætte en lidt mere styrke bag ved lovgivningen, at det faktisk har nogle konsekvenser, når man overtræder lovgivningen. Perfekt, tiden er nærmest gået. Og er det fair nok at konkludere, at vi faktisk, altså bare for at gentage mig selv, vi har, hvad vi skal bruge, vi skal bare bruge det ordentligt? Altså, det kan altid blive bedre, og altså, spørger du mig, så trænger hele vores naturbeskyttelseslovgivning til et ordentligt gennemsyn og gennemskrivning af den lovgivning, vi har. Og vi må også sige, at vi har lovgivning, der er fordelt på så mange regler og er så kompliceret, at det er en ualmindelig stor opgave for kommunerne og andre også at skulle sidde og finde ud af lige præcis, hvordan er det hele hænger sammen. Så jeg er bestemt ikke sådan, at jeg siger, at alt bare er i orden. Jeg siger, mit bud er, at vi skal give den naturbeskyttelseslovgivning, vi har, et ordentligt gennemsyn. Og så skal man lade være med hele tiden at fokusere på, at planloven er så det, der er vigtigst at ændre noget ved, fordi vi skulle lige kigge lidt mere på den beskyttede natur, vi har i Danmark, og om lovgivningen er god nok til faktisk at sikre en effektiv beskyttelse af den natur. Tak for en lynindføring i de retslige muligheder i forhold til det her, Helle. Og du kommer ikke i panelet, men det kan jo være, jeg tror, du bliver siddende, og så kan det være, der kommer et spørgsmål undervejs, måske. I hvert fald tusind tak til dig, Helle. Tak. Så. Og Mike Lippert, du står allerede klar herover, og efter 2 professorer, så er du nu dagens praktiker. Du er i hvert fald strategidirektør hos tegnestuen SLA, der har speciale i naturbaserede løsninger. Du har også hjulpet blandt andet Pension Danmark med deres biodiversitetsstrategi, så du ved noget om, hvordan man kan arbejde med bynatur og biodiversitet. Og du har jo på samme måde cirka 7 minutter til dit oplæg. Værsgo.
den store grønne knap. Tusind tak, og tak fordi jeg måtte deltage. Jeg synes jo, det er en fantastisk titel, I har fundet til det her arrangement, og jeg er sikker på, at når dagen er omme, så kan vi på en eller anden måde pege fingre af hinanden og sige, at det er dig, der sætter grænsen for natur i byen, og det tror jeg er rigtig befordrende for debat. Men man kunne også have stillet et andet spørgsmål. Man kunne have stillet spørgsmål om, hvor går grænsen for natur i byen? Og det spørgsmål har jeg stillet en biolog, som jeg tit konsulterer, og svaret er, at grænsen for natur i byen går ved biosfæregrænsen. Altså der, hvor der er levende til stede. Det vil sige, hvis der er liv i byen, så er der også forudsætninger for natur. Og jeg skal ikke gøre mig klog på kvaliteten af biodiversitet, men i hvert fald godt blot konstatere, at der er liv i byerne af forskellige typer, og derfor kan man også godt arbejde med det. Vi har været lidt inde på biodiversitetskrisen og hvorfor den er i frit fald, og jeg vil blot fremhæve et par facts, som er, at 3% af arealet på jorden er dækket af byer, men 75% af verdens naturressourcer forbruges i selv samme byer. Og det viser også meget godt det, Carsten har sagt, at det er jo ikke arealet, og selve arealet, der er med til at udtømme ressourcerne, det er jo også de værdikæder, den produktion, der skal til for, at man kan opretholde de her byer, som gør, at 75% af verdens naturressourcer forbruges i byerne. Kigger vi sådan med branchespecifikt, så kan vi se, at når vi taler et globalt tab af truede og næsten truede arter, så står bygge- og anlægssektoren for 30%. Og det er jo også inde i byerne meget, det foregår. Og lægger man så fødevarer oveni, så får man et meget, meget højere tal. Det er blot for at sige, hvis vi prøver at lade være med at tale om løsningerne, men taler om, hvad er egentlig årsagerne til den her misære, så skal den findes i byen, og den skal findes i branchen. Og årsagen er også mennesker, det er vores forbrug, og det er det, der skal ændres, hvis vi skal ændre noget ved den her biodiversitetskrise. Det er simpelthen forudsætningen for, at der kan ske noget, det er, at vi ændrer vores mindset, og vi ændrer det radikalt. Vi arbejder med natur i byen, og jeg vil blot komme med et par eksempler, fordi det er blevet bedt om og blevet talesat som praktiker oven i købet. Sankt Kjelds Plads, som er en rundkørsel, dybest set et klimatilpasningsprojekt, hvor der er skabt enormt meget plads til natur, til forskellige træer, samtidig med, at man kan forsinke regnvand, skabe rekreative muligheder for læge og mulighed for, at man kan være glad i hverdagen. Tilsvarende gårdhaveprojekt ude nordvest, hvor der er rigtig meget trafik. Det er også et klimasikringsprojekt dybest set, men altså, hvor der er skabt en dejlig atmosfære omkring naturen. Faktisk også skabt en tilstand, hvor at vi har været inde og måle på den oplevelsen af støj. Den er faktisk blevet reduceret. Den oplevede støj er blevet reduceret ved brugen af natur i den her sammenhæng her. Og Herlev Hospital, hvor vi også har arbejdet en hel del, der har vi nogle rum, hvor vi bruger naturen, bruger træerne, planter dem tæt på facaderne, for dermed at kunne mikroklimaregulere. Man skaber altså også nogle intense oplevelser for patienterne, så der er mulighed for at gå ud og tage en svær samtale i gårdrummene. Så altså den her med, fordi jeg vil sige, for med naturbaseret design, så har vi muligheder for, og det vi så diskuterer, jeg er ikke naturvidenskabsmand eller biologiprofessor, men vi har muligheder for at arbejde med beskyttelse, bevaring og også styrke forudsætninger for biodiversitet. Men vi har også muligheden for rigtig mange andre ting, og det vil jeg egentlig hellere tale om. Der er social værdi at hente med naturbaseret design i byerne, højere trivsel, fællesskab, inklusion, og der findes der masser af studier omkring det her. Vi kan også tale klimatilpasning, som der har været et par eksempler på, mikroklimaregulering, men også modvirkning af klimaforandringer, altså CO2-optag. Der var en artikel i Nature hen over sommeren, hvor det blev fremhævet, at op til 25% af byernes net zero strategier kan løftes med naturbaserede løsninger. Så den økonomiske del. Folk vil gerne betale mere for at bo i nærheden af natur. Det øger produktiviteten, bla bla bla. Der er en række afledte samfundsgevinster, hvis man løser nogle af de her problemstillinger, ikke mindst trivselen. Så der er rigtig meget at hente her. Men det, jeg egentlig gerne vil tale om nu, det er den æstetiske værdi. For det,
Og jeg er også glad for, at du ligesom åbnede den dør der, Carsten. For det, at vi er i nærheden af natur i dagligdagen, gør det muligt, at vi føler en forbundethed. Gør det muligt, at vi forstår de større sammenhænge. Gør det muligt også, at vi kan i gang sætte en forandring. Du kaldte det retorik. Jeg kalder det humanvidenskab. Studiet af erkendelse og forandringer. Det betyder noget, at man omgiver sig med natur, og man forstår naturen. Det der med at skabe forandringer, det er nemlig super vigtigt. Og det bliver også fremhævet af FN-organerne. Der bliver brugt det her ord igen og igen og igen. Hvis vi skal i mål med at løse de her kriser, vi står overfor, så skal vores samfund igennem transformative forandringer. Og der mener jeg altså, at den æstetiske naturfølelse spiller en rigtig, rigtig vigtig rolle i den sammenhæng. Man kan sige, at den biologiske realisme, som Carsten Rahbek fremhæver, den er vigtig. Men den kræver plads uden for byerne, og den kræver masser af tid. Jeg vil begynde at tale om en æstetisk realisme, som handler om den nødvendige erkendelse, der skal til. Den nødvendige forandring, der skal til, før at vi kan vende den her skude her. Der har vi altså ikke 100 år. Måske vi har 100 måneder. Det vides ikke. Vi har meget kort tid, og det er en brændende platform. Det er rigtig vigtigt, at vi kommer i gang med det. Det er rigtig fint, at vi afsætter 10%, laver nogle naturreservater, hvor naturen kan udvikle sig, men det er ikke sikkert, at mennesker i tilstrækkelig grad kommer i kontakt med den natur derude, og får den følelse af forbundethed, forståelse og forandring. Og derfor er natur vigtigt i byen, hvis I spørger mig. Hvem er det, der sætter grænsen for natur i byen? Jeg er jo ikke jurist, så jeg kigger jo mere på diskurser. Og jeg har sådan fundet ud af, at der var sådan en artikel her for nylig i et af de her ingeniørtidsskrifter. Det er en biolog, Rasmus Ejernes, Camilla Fløjgaard, der siger, at der er ingen tvivl om, at man får mest natur for pengene ved at opkøbe regnskov, savanne og tropiske vådområder med henblik på veje, naturbeskyttelse og genopretning. Og det er sikkert rigtigt, at man får mest for pengene på den måde. Det er den biologiske realisme. Problemet med det er, at løsningerne kommer længere og længere væk fra, hvor vi er. Det er ikke engang sikkert, at de nu er 10% areal i Danmark. Nu er de kunne hjælpe med et eller andet sted, hvor der er regnskov, savanne og tropiske vådområder. Det er ikke sikkert, at det løser den udfordring, vi har med, at vi skal skabe en forandring i vores samfund, at løsningerne ligger så langt væk. Og så vil jeg også sige, som den person jeg er, så bliver jeg også lidt opmærksom på det her med, at virksomhederne bare skal opkøbe regnskov, savanne og tropiske vådområder. Det er som om, vi gentager sådan nogle lidt kolonialistiske tankegange fra tidligere tider, som vi faktisk ikke gik så godt med. Så jeg vil sige, det er en vej at gå. Den anden diskurs, der er i øjeblikket, det er faktisk en anden biolog, Frederik Sjöberg, som sidder i Sverige og samler på fluer. Han har sagt, at klimaengagementet bygger på rædsel. Frygten for, at alt går af helvede til. Naturfølelsen bygger på det modsatte. Den bygger på glæde. Man kan ikke bygge et samfund på frygt og rædsel, for ingen orker at være bange i så lang tid. Et engagement, der trækker på naturfølelsen, holder meget længere. Den her udtalelse handler jo meget om klimakrisen, kan man sige, men den gælder jo også biodiversitetskrisen. Den gælder jo også det, jeg taler om, at man skal ændre sit mindset. Der skal skabes en forståelse og en forbundethed. Og den diskurs tror jeg et eller andet sted meget mere på. Så vi skal til at tale om forandringer, kære venner. Og det skal vi gøre sammen. Det er ikke kun en biologisk disciplin. Det er også en humanistisk disciplin. Og det er en samfundsdisciplin. Og så videre, og så videre. Og jeg vil ikke pege rigtig fingre af nogen i dag, men jeg vil dog sige, at den biologiske realisme, Carsten, du har talt rigtig meget for den øverste del heroppe også i tider. Det er heller ikke der står deroppe. Men jeg ved også, at du har mange nuancer med, når du kommer. Men det kan også hurtigt blive et problem, hvis ikke man hører nuancerne. Hvis man som en investor går til et oplæg og hører, det kan ikke betale sig at lave biodiversitet i byerne. Og det er det eneste, man hører i det sammenhæng her. Så vi er nødt til at bløde det op, og nødt til at få nogle nuancer ind, og vi er nødt til at tale om, hvordan vi skaber de her transformative forandringer. Og det vil jeg gerne invitere alle til at være med til. Så derfor vil min sidste spørgsmål i dag være, hvem vil være med til at skabe transformative forandringer? Fedt.
Tak, Mike. Den griber jeg straks og spørger dig så, hvad tænker du, der skal til for at skabe de her transformative forandringer? Er det nok bare at have blomsterbede og fine ting i vejkanten? Nej, det er det jo ikke, og heller ikke, at vi formulerer det på den måde der. Vi skal arbejde med en radikal omstilling af den måde, vi indretter vores byer på. Og naturen skal spille en central rolle i den sammenhæng. Og det skal ikke bare være blomsterbede, for det er også en lidt kæk måde at reducere forholdet på. Vi skal gå efter det, som stod deroppe med Sjöbergs citat. Vi skal gå efter den æstetiske naturfølelse. Det er den, vi skal fremkalde. Og den kan vi designe os frem med. Og der findes masser af humanvidenskabelig evidens for, at det er noget, som betyder noget for mennesker. Det er ikke bare retorik, eller noget, der er rart og sjovt. Det er noget, der virker. Men er der så en klar grænse, Mike, mellem det at kommunikere det her ude og skabe et bredt narrativ om, hvor vigtigt det er, og hvad det gør for os osv., og så det her med at greenwashe sine projekter, som Carsten lige nævnte tidligere, så som noget, han er opmærksom på. Er det tydeligt, hvornår man har et godt budskab om, at verden skal blive bedre, og man vil Danmark det bedste med sine projekter, og så det at oversælge? Det tror jeg ikke, der. Altså, det er der jo ikke med nogen ting. Nej. Altså, jeg ved ikke. Hvad skal være præcis, kan man sige? Det skal man skal være oprigtig, og man skal tage den her udfordring meget, meget seriøst. Selvfølgelig skal man det. Men så griber jeg lige noget andet, Mike. Og det er jo umiddelbart, forestiller jeg mig, dyrt at anlægge og drive natur i byen. Men der er alligevel noget økonomisk incitament, nævner du her. Altså kan det sådan ligefrem nogle gange betale sig at investere i bynatur? Jeg er sikker på, at man godt kan lave 1 kvadratmeter kvalitetshabitat billigere end 1 kvadratmeter usel kinesisk granit. For nu at sige det, som det er, hvis man vil prioritere det. Jeg tror, vi skal blive meget bedre til at forstå den værdiskabelse, som vi faktisk afstedkommer ved at introducere natur i byen. Og når vi forstår den bedre og anerkender den, så tror jeg også, at det økonomiske regnskab måske går lidt bedre op, end det du fisker efter på nuværende tidspunkt. Du fisker lidt efter, at nogen synes, det er for dyrt, og derfor skal vi ikke gøre det. Ja, det gør jeg. Men har vi råd til at lade være med at gøre noget for at komme ind og arbejde med årsagen til de her kriser her? Jeg anerkender, at der er meget mere på spil, og de bidrager på så mange kontorer, som man slet ikke kan gøre op på sådan en reduceret måde der. Men penge styrer jo meget. Og hvis det nu er for eksempel en kommune, der skal anlægge og gøre noget, så styrer et budget meget. Ja, det gør det. Altså, og prioriteringer kan være rigtig, rigtig vanskelige i den sammenhæng der. Og det er også derfor, jeg måske er lidt ked af, at nu har vi nogle investorer her i landet, hvor der er en EU-taksonomi, som tilsiger dem, at de skal være meget opmærksomme på biodiversitet. Men så er der alligevel nogen, der hører nogle budskaber rundt omkring i byen, som gør dem forvirret omkring, hvorvidt det kan betale sig at arbejde med en biodiversitet i byen, eller ej. Det er super ærgerligt. Og sådan noget smitter også af på kommunerne og deres velvillighed til at sige, nu skal vi altså gøre noget for naturen. Præcis. Helt kort til sidst. Hvem er det, vi bygger natur for? Er det for menneskernes skyld, eller er det for naturens skyld? I byerne er det jo primært for menneskenes skyld, men det, når du følger min argumentation her. Men det er jo for, at vi skal være i stand til at skabe de forandringer, der skal til, for i sidste ende at undgå og afværge den katastrofe, som vi har sat i gang. Og som uværligt rammer os, hvis ikke vi ændrer vores praksis radikalt. Tak for det, Mike, for at fortælle, hvad natur gør ved os mennesker. Vi skal videre i programmet. Men du må selvfølgelig også gerne blande dig, Mike, ligesom alle jer andre, når vi lige får gang i den her paneldebat. Fordi nu er det lige tid til en kort ommøblering her på scenen, mens jeg så lægger op til den her lidt bredere samtale. Og jeg vil gerne invitere Rasmus Nordqvist og Siv Ravn Andersen og Carsten Rahbek herop på scenen igen. Der er lige nogle stole på vej, og mens stolene er på vej, så udnytter jeg tiden og fortæller, hvem I er. Og Rasmus, du
er den første på scenen der. Du er forhenværende folketingspolitiker fra SF, og du er kandidat til Europaparlamentet. Du er også i bestyrelsen for det europæiske grønne parti, så du har altså en bred politisk erfaring og forståelse for det system, og du følger også grundigt med i, hvad der sker på naturområdet og i det hele taget på EU-niveau. Og I sætter lige den rækkefølge, jeg har skrevet det her. Det er så smukt. Siv, det kunne man måske også regne ud, det var dig. Siv Ravn Andersen, du er by- og bæredygtighedschef og vicedirektør for byudviklingsselskabet Kildedal, der ligger lige uden for Ballerup. Og du har tidligere arbejdet i Frederiksberg Kommune, og i Københavns Kommune, og i Køge Kommune. Og du er antropolog, og du har altså en grundig indsigt i byudvikling, men også i kommunal praksis. Og Carsten, der har vi mødt. Så tanken, det er jo nu, at vi kan tage sådan en lidt bredere samtale om, hvad er det så, vi kan gøre for at fremme bynaturen, hvad skal der til, og biodiversitet også i byudviklingen. Og jeg har tænkt mig at stille jer nogle spørgsmål, og så er det også tanken, at de kan komme på banen. Så nu starter jeg, og jeg starter med dig, Rasmus, fordi du har jo det store politiske overblik, og vi har fået at vide, at i virkeligheden har mange værktøjer og redskaber, der handler om vilje og viden osv. Så det skal vi ind på, men allerførst, så griber jeg lige den her med hvor uambitiøse vi er her i Danmark. Jeg tror, at mange danskere selvbillede ikke stemmer helt overens med det billede, vi måske har i EU. Mange tror, at vi er en grøn foregangsnation, også når det kommer til CO2 og klima. Men sådan er det ikke alle, der ser på os. Hvorfor tror du ikke, at vi er mere ambitiøse med bynatur og biodiversitet i Danmark? Jamen, jeg tror på mange måder, at det jo fordi, det hænger sammen med det der selvbillede, vi går og har. Jeg er selv som nation som ekstremt grønne, men som Carsten jo viste tydeligt, altså det kan godt være, at det er os, der har mindst natur, men til gengæld er det også den dårligste kvalitet. Og det er jo så også en ambition, eller har været det. Det, der er det svære, tror jeg, i Danmark i forhold til at gøre noget meget mere ambitiøst i forhold til natur, hvad end det er i det åbne land, eller om det er i byerne, hvor det er henne, så handler det om, at vi jo har været ekstremt dygtige igennem rigtig lang tid. Altså igennem siden midten af 1800-tallet, specielt til at udnytte hver en kvadratcentimeter af vores land. Og det har ligesom været opgaven, det er den opgave, vi har stillet til vores bønder og til vores udviklere i det hele taget. Og lige pludselig nu, så skal vi til at skrue tingene en anden vej. Og så skal vi jo gøre op med noget af det, der plejer. Nogle af dem, der har nogle privilegier over den plads, der skal til. Ja. Og det er jo svært at gøre op med privilegier. Det ved vi fra en række andre samfundsdiskussioner, der også er for tiden. Ja. At det er meget besværligt. Ja. Og det er jo derfor, det kunne være så godt, hvis vi kunne få noget hjælp til vores dårlige selvforståelse fra blandt andet EU's naturgenopretningslov. Ja, der kom om pladsen, og det kunne jeg også forestille mig, at vi kommer ind på. Men jeg kunne godt tænke mig også lige at spørge dig, hvad er det egentlig overhovedet, det politiske system kan gøre for at fremme biodiversitet? Og måske også noget om politikernes rolle og hvad der skal til, hvis vi nu skal imødekomme nogle af de her ting, vi har fået at vide, der skal til for at biodiversiteten kan være. Altså rollen er jo først og fremmest at lave de redskaber, der gør, at tingene sker. Fordi at hvis vi lader det hele være op til et eller andet markedsforståelse, og pengene snakker. Nu kommer jeg så også fra et socialistisk parti, så I tror sikkert, at det tror jeg ikke på, gør det af sig selv. Men så sker der jo ikke noget, fordi så er der noget andet, der står i stedet for. Og det er jo der, vi politisk, i forskellige politiske sammenhæng, hvad end det er på det lokale, på det kommunale, på det regionale, statslige, eller om det er internationalt, regionalt i EU, jamen der kan vi jo sætte nogle rammer op, der ligesom begynder at regulere og siger, at det er inden for det her, at alle de her frie kræfter kan få lov til at bevæge sig. Så det er jo den ene ting. Den anden ting handler jo også om, at når vi snakker om byer, når vi snakker om byudvikling osv., så er bygherrer jo rigtig, rigtig ofte også det offentlige, og det er jo politisk styret. Ja. Altså, og der kan vi jo så sørge for, at der er nogle penge til det. Ja. Og igen, der tror jeg tit, det handler om, at vi hele tiden bruger de forskellige niveauer til at styrke hinanden, så hvis man får sat nogle regler fra et niveau over en, jamen så hjælper det faktisk enormt meget nedad, og det er jo det, vi kan bruge særligt EU til, er at sørge for at sætte de regler op, som er svære, når det er helt hjemme i min egen baghave, jeg skal tage en beslutning, som måske ikke er særlig populær, som måske gør tingene lidt dyrere, jamen så er det godt at kunne læne sig op af noget regulering, der kommer et andet sted fra. Men tænker du egentlig, at kommunerne, men måske også Folketinget de kan jo bare selv beslutte det, men mangler kommunerne værktøjer, redskaber
juridisk bistand, eller handler det bare om de der kommunalpolitikere, der ikke handler, eller vil det? Det handler jeg synes, det er en måde at tale ned i forhold til det ansvar, der løftes af kommunalpolitikerne. Det handler om, at der er enormt mange forskellige ting, der skal prioriteres, og der er særligt også noget, der handler om en fælles økonomi. Det er jo altså fælleskassen, der bliver brugt tit, når det er om de her ting. Og der er det jo vigtigt at have den rigtige regulering et andet sted fra, som også hjælper en til at sætte de rammer. Fordi at det er godt nok svært, når jeg snakker med politikere, der er valgt på det kommunale niveau, at stå der og skulle stå op for de her ting. Der er der behov for, at der er den rigtige regulering til fra Folketing og fra EU, fordi at det er også tit, når man lige løfter blikket lidt, kommer lidt højere op i niveau, så er det altså også lidt lettere at sætte nogle rammer og regler, end når man er helt derhjemme. Så jeg synes ikke så meget, det er værktøjerne, man mangler ud af kommunerne, man har brug for noget bedre regulering til at læne sig op af, når man bruger de værktøjer, der er. Ja. Oppefra. Og centralt endda. Det er sjovt, jeg tænker faktisk, der er lidt mode i for 15 år siden, der handlede det om decentralisering og al magt ud til kommunerne. Og nu oplever flere at sige det her. Det er jo faktisk så fint, hvis staten forbød nogle ting, og sagde også ting, hvis man forbød og udlægge flere parcelhuse. Så det ville være genialt. Men det er jo tænkningen om, hvordan er det, vi sørger for at have nogle ordentlige rammer, der gør, at man kan træffe beslutninger. Ja. Hvis det er alle rammer fri, så er det bare nogle andre, der bestemmer. Der har vi altså bare én kraft, der bestemmer rigtig meget af vores samfund. Ja. Det er penge, og det må ikke være det, der er bestemmende for det hele. Det er derfor, vi har behov også for fællesskabsregler på andre måder. Ja, det giver god mening. Siv, du er jo repræsentant for sådan et helt særligt byudviklingsprojekt, hvor I virkelig trykker speederen helt i bund i forhold til biodiversitet og bynatur. Og det har vi aftalt, det må du gerne sige helt kort. Hvad er det er for et projekt, og hvordan er det, I arbejder med biodiversitet? Fordi det siger også noget om, hvad er mulighederne, og hvad kan man rent faktisk gøre? Ja. Så værsgo. Tak skal du have, og tak for invitationen. Jeg kommer fra Kildedal PS, som er et arealudviklingsselskab, som skal udvikle en ny by rundt om Kildedal station. Det er der, hvis I tager toget mod Ballerup, og så lige pludselig er der sådan en station, hvor der ikke rigtig er noget rundt om. Det er lige der, så det er det helt rigtige sted. Og det er jo selvfølgelig en by, der skal udvikles ud fra de mest bæredygtige principper. Og vi stiller selvfølgelig krav om alt fra certificering og særlige skærpede CO2-krav og krav om bæredygtige fyrtårnsprojekter og sådan noget. Men som Carsten også siger, det er ikke nok, hvis man skal bygge en by nu og stille krav om de ting. Der har vi brug for at kigge på biodiversiteten, vi har brug for at kigge på naturkvaliteten, vi har brug for at arbejde for at få flere beskyttede naturområder, og for at øge kvaliteten af de områder, der er beskyttet, men som er en elendig naturkvalitet, som ligger i nærheden. Så vi har sammen med Danmarks Naturfredningsforening lavet en biodiversitetsstrategi, der kigger på naturen inde i byen og kigger på de store grønne forløb, der ligger inde i byen. Og så har vi sammen med dem og Ballerup Kommune og Friluftsrådet og Grøntrådet har vi lavet et naturkvalitetsprogram, der arbejder med at øge naturkvaliteten. Og der tænker jeg, at du bliver lidt glad, Karl. Eller du bliver sjældent glad jo, altså faktisk. Men måske lidt glad. Men at der arbejder med at øge naturkvaliteten rundt om byen. Fordi vi ved jo godt, at kvaliteten af bynaturen inde i byen er ikke meget værd, hvis kvaliteten af naturen rundt om byen ikke er spidsenklasse. Så derfor har vi lavet et gigantisk kortlægningsarbejde og været ude at se, hvor er det, vi kan være med til at øge naturkvaliteten. Hvor er det, vi kan arbejde for at øge beskyttede områder, som vokser ind i beskyttede områder, så vi i løbet af en årrække faktisk opnår større beskyttede områder. Og noget af det, jeg tænker, som du også snakker om, Carsten, og jeg er meget enig i, det er jo den der monitoreringsdel, og det var Helle jo også inde på. Det der med, når man slipper det, hvad så? Er man forpligtet til at holde øje med det bagefter og sikre, at det faktisk har det godt? Altså, vi har lavet sådan et monitoreringsprogram, som bliver forankret i byforeningen. Den byforening, der står tilbage, når vi som selskab er færdige, og som skal blive ved med at monitorere naturen. Det er jo alt fra bilag 4-arter, paragraf 3-natur, naturkvalitet osv., ambassadørarter osv., og så hver tredje år at offentliggøre det. Og det er jo simpelthen med, altså vi tror jo ikke, at vi har fundet den hellige gral her. Det er jo ikke, fordi jeg kommer her og siger, nu skal vi alle gøre præcis det her, og vi kommer til at begå en masse fejl. Det gør man altid, men vi gør det så godt vi kan, og det jeg tænker er det vigtige i det her, det er det der med at gå ud og genbesøge det, og offentliggøre, hvordan det går med det, så man hele tiden kan holde øje med, hvordan går det egentlig med de her tiltag? Er der noget, andre skulle gøre på samme måde? Er der noget, de absolut ikke skulle gøre? Og så er der sat penge af i den byforening til at lave nogle indsatser, hvis det viser sig, at noget udvikler sig på en dårlig måde. Altså mod forventning udvikler sig på en dårlig måde. Og jeg tror, det er noget af det, vi skal prøve
at turde gøre sammen, det er det der med tage nogle skridt ud i det her. Vi har brug for at rykke for de her 2% op mod de 30. Det kommer til at blive rigtig, rigtig svært. Vi bliver nødt til at bare gå i gang. Vi kan ikke vente på lovgivning. Vi bliver nødt til bare at handle nu. Og så skal vi prøve at dele de erfaringer, vi får med det, så vi kan hjælpe hinanden med det her på kryds og tværs med nogle initiativer for at øge naturkvaliteten. Ellers kommer vi simpelthen ikke hurtigt nok videre med det her. Vi kan ikke vente. Men Siv, hvad er det egentlig, der driver jer? Fordi, som du siger, det er jo besværligt, også svært og måske dyrt. Det kræver i hvert fald masser af ressourcer og viden, og det er forgang. Hvorfor kunne I ikke bare få solgt de der byggeretter og krasse nogle penge ind? Altså jeg tænker, at der er flere gode argumenter for det. Altså så mener jeg sådan set, at vi har et ansvar. Altså helt basis har vi et ansvar for at være med til at hjælpe med at sørge for, at vi får noget udvikling på det her område. Så vi har et ansvar. Og så kan man også sige, altså jeg tror da sådan set også, det bliver en meget bedre by at bo i. Det bliver en by, du har lettere ved at leve et sundt liv, du har lettere ved at leve et godt liv. Jeg tror på, at man fraflytter mindre et sted, hvor naturkvaliteten er god, og hvor du kan gå ned og kigge på paddeægklumper nede i nogle beskyttede vandhuller og så videre. Jeg tror simpelthen på, at du får et bedre liv, og det er jo også med til at højne en kvalitet af en by. At det er et sted, man har lyst til at blive, og man har lyst til at blive boende, og man fraflytter mindre. Så jeg tænker, at den har flere ben at gå på. Jeg tænker egentlig, at der er flere argumenter for at gøre det, end for ikke at gøre det, hvis man kan vente den sådan. Ja. Og så kan jeg ikke være med, ærgerligt nok, så er der jo nogle gange lidt en krig mellem Danmarks Naturfredningsforening og kommunerne, eller dem, der bygger. Ja. Men I har lavet et samarbejde. Fuldstændig. Altså, jeg har brugt så mange vinteraftener sammen med den lokale afdeling af Naturfredningsforeningen. Hvordan har I fundet hinanden? Jamen, altså, det startede jo også ved, at man starter med at holde et møde, ikke? Og så sidder man og kigger sådan lidt på hinanden, sådan og mærker hinanden lidt efter. Og så viste det sig jo faktisk, at lige så stille, så blev der bygget et rigtig godt samarbejde op om både at arbejde med biodiversitetsstrategien, omkring naturkvalitetsprogrammet osv. Og så bliver tilliden jo også bygget op i, at de godt kan se, jeg kan jo sagtens se, de har en gigantisk lokal viden. Ja. De er top engagerede. De kender det lokalområde bedre, end jeg nogensinde kommer til. Jeg er måske derude i, altså selskabet er der måske i 10 år, de har boet der et helt liv, altså, og de er optaget af det her. Og så samtidig kan de jo også se, at når vi finder de her løsninger sammen, så kommer det jo til at ske. Altså det er jo også det der med, altså jeg synes jo, de er så modige. Jeg roser dem hver gang, jeg ser dem. I er så mega modige. I sætter jer her ved bordet, i stedet for at stå derude og råbe, at det er forkert, fordi I har faktisk mulighed for at sørge for, at det her det bliver på et virkelig højt og ambitiøst niveau. Og der er jo mange af de ting, man kan jo se hele biodiversitetsstrategien og naturkvalitetsprogrammet, der er jo fod- og fingeraftryk overalt i den af ting, der er blevet ændret. Vi fører sådan en log over, hvor man siger, hvad er det, vi talte om? Hvad går vi hjem og ændrer? Og det er ikke små ting, det vil jeg sige. Og det er jo fordi, det er på et højt kvalificeret niveau, vi sidder og laver de her ting sammen. Så altså, vi har et godt samarbejde, det må jeg sige. Carsten, er det bare sådan her, vi skal gøre, når der skal byudvikles? Hvad er din reaktion på Sivs præsentation af Kildedal? Det lyder rigtig godt. Altså, jeg er begyndt at undervise ude på arkitektuddannelsen, og en af de ting, jeg siger, det er, at der skal være en sammenhæng, altså der skal være en overordnet byplanlægning, som gør, at det grønne, vi laver inde i byen, det står og falder med, at der er en natur rundt om byen. Og derfor skal vi tænke den sammenhæng. Så det er sådan set det, jeg plæderer for, når jeg snakker om biologisk realisme. Så det lyder umiddelbart super godt. Der hvor når jeg sagde den der retorik, og så vi kan også kalde det humanisme, eller jeg omfavner alle de begreber, du nævner mig. Det jeg lidt bekymrer mig om, fordi jeg har selv stået med den retorik meget, meget ofte, og der er masser af jer, der har hørt, at jeg har stået og snakket på den måde. Men hvis det skal være med til at løse problemerne, så skal det jo betyde, at vi mennesker også begynder at være villige til at lave de forandringer, der skal til, for at det rent faktisk gør noget. Og det er der, jeg i stigende grad er begyndt at blive nervøs, fordi jeg hører mere og mere, at det er godt nok det her, og det er det, der ligesom bliver målet i sig selv. Og det er derfor, jeg lidt sådan siger, nu skal vi lige passe på. Og man kan sige om Operaparken, altså det er jo fantastisk, vi er nået dertil, når vi snakker byer, og jeg synes virkelig, det er fantastisk, at når man laver en operapark i beton, på beton, at så pressemeddelelsen snakker om biodiversitetsbidraget. Altså, men det er jo enormt positivt.
Men hvis det er det, vi begynder at opfatte som er løsningen, så bliver det negativt. Og det er sådan set den problemstilling, jeg prøver ligesom at få op. For der skal være en sammenhæng, og ligesom Mike viste de her, altså byerne og byggeriet betyder afsindig meget for trykket på biodiversiteten. Det er ikke så meget det, vi gør inde i byen, det er mere det, vi gør uden for byen. Så vi skal have en sammenhæng mellem de her ting. Og der har vi set meget ambitiøse ting, også for de finansielle selskaber, der er meget villige til at gøre noget på byggegrunden, men ikke endnu er kommet til at gøre noget ved det, der virkelig batter noget. Så hvis al den her fokus på, at vi skal komme tæt på det, vi skal komme til at elske det, vi skal forstå det, det er det, der er forudsætning for de transformative forandringer. Det er enig. Hvis det fører til, at vi så også bakker op om transformative forandringer, så er det fint. Hvis det fører til, det er fint det her, så er det negativt. Det giver god mening. Og så siger jeg bare lige ud til publikum, at hvis der er spørgsmål, så må man markere, for ellers så kan jeg fortsætte for evigt. Og der er en mikrofon på vej herover, og flere spørgsmål også kan jeg se. Jeg har set her foran. Min kollega holder øje med hænder. Dorte Højerup, jeg kommer fra Københavns Kommune, og et spørgsmål til dig, Siv. Er I på vej med noget ude i Kildedal, hvor I også tager fat på biodiversitetet i sådan, kan man sige, byggeprocessen, altså materialerne og så videre? Hvordan er det noget, I forholder jer til, og hvordan? Jeg vil ønske, at jeg bare kunne sige, at ja, altså offsite er det heller ikke noget problem, men det er det jo helt reelt. Jeg kan sige, der hvor vi sidder og kigger mest på det, det er, at vi er med i et forsøgsprojekt, og det lyder jo lidt som om jeg svarer på noget andet, men i forhold til landskab i virkeligheden, offsite i forhold til landskab. For man kan sige, at det sjove er jo, at selvom man planter noget grønt, så har det jo faktisk også en påvirkning om, hvor det grønne det kommer fra. Det er jo ikke ligegyldigt, om du henter et træ hjem fra Holland, eller om du henter det i en planteskole lige ved siden af, og hvordan det i øvrigt også er passet. Så det er faktisk der, vi tager fat i det først. Men det er rigtigt, man må sige, på hele byggebranchen er jo mega svage i offsite. Det må man sige. Og vi har ikke fundet den perfekte løsning der endnu. Men hvis du har noget, så skal du bare sige det. Rasmus, du markerede på den her også? Jamen det var sådan set den før, men også lige det her med byggebranchen og så videre, fordi jeg synes, der er sådan en balance lidt. Det handler også om det her med, hvor er det, vi gør noget og ikke gør noget. Fordi der sker jo enormt meget lige pt. I byggebranchen. Der er arkitekter, man er begyndt at sætte nye standarder, der er nogle store skridt. Og så kan vi læne os tilbage og sidde og klappe af det og sige, hvor er det fantastisk, der sker noget. Men det, der bliver vigtigt, og det handler det samme om, når vi er ude og lave naturprojekter, og hvad end det er en operapark eller noget andet, det er, jeg synes egentlig godt, vi kan klappe af det, og så samtidig sige, og så skal vi lige lidt videre og blive ved og gøre det meget bedre. For jeg tror, det er vigtigt, at vi ikke falder ned i konstant at sidde og sige, du er ikke væk bedre, men tværtimod bruger det som trædesten til at gøre det bedre. Og jeg forstår bare godt det, som Carsten er inde på. Altså jeg havde den, da der var en minister, der meldte ud, at nu skulle vi simpelthen bare gøre noget af biodiversiteten, så vi fik vilde blomster langs motorvejene. Altså, jeg kom til at grine sådan lidt hånligt og højlydt for mig selv. Fordi det er samtidig med, at der ikke sker en dyt i forhold til naturnationalparker, og vi får ikke lavet store sammenhængende områder, så nytter det ikke noget at lave det der. Men jeg tror bare, vi bliver nødt til at blive ved med at gribe de her ting, der sker, og sige, se hvor kønt det også er, og så skal vi lige videre, og så skal vi have ordnet det og det. Altså ikke tillade det at blive sovepuden, hvad end vi snakker byggebranchen, hvad end vi snakker vores nuværende regering eller andre politikere. Men vi egentlig også bruger det som den der, ja, det er godt, det er kønt, det er fedt, og videre. At vi ikke bare bliver lidt for sure, fordi det har jeg i hvert fald tendens til at blive, når det kommer til mangel på handling for vores grønne omstilling, og det tror jeg er farligt. Ja, men både lidt pisk, lidt gulerod, lidt rædsel og lidt glæde. Der er masser af spørgsmål, der er et spørgsmål hernede fra, og det er fint med de korte, konkrete spørgsmål, for der er stor spørgeliste, fornemmer jeg. Jeg hedder Niels Johan, og jeg kommer ud fra Frederiksberg. Der har vi jo hospitalsgrunden, vi har det bæredygtige forsamlingshus, og nu har vi identificeret 34 gårdlag, som vil organisere sig. Det er med blandt andet biodiversitet. Det er meget, populært i øjeblikket. Jeg vil godt have jeres bud på, både altså til det meget nære ude fra Kildedal, men også det mere systemiske. Have bud på, nogle gode bud på, hvordan vi griber sådan et arbejde an. Vi har mange ambitioner, men det kunne være interessant at få jeres input til det. Vi holder meget af den der med
tænk globalt, handle lokalt. Kan I sige noget helt kort om det? Det er i hvert fald meget konkret. Jeg vil godt, altså det er svært at svare på, når vi ikke kender projektet, ikke? Men jeg vil godt, altså en af mine hovedpointer, altså hvis jeg nu skulle snakke om, hvordan får man det her til at fungere, så kommer jeg ind på noget biologisk realisme. Alle de grønne områder, vi laver inde i byerne, er for små til, at de kan fungere i sig selv. Det svarer lidt til, at mange af os har prøvet det. Vi har et 50 liter akvarium. Det ser rasende godt ud, da vi starter. Og derfra er det en kamp for at få det til at fungere. Det kan simpelthen ikke fungere. Og det biologisk set kan de her bitte små områder ikke fungere. Men de kan bidrage, eller de kan få liv, hvis der er større områder. Og for eksempel har mit budskab været til Københavns Kommune og Storkøbenhavn, det er, man bør lave en samlet byudviklingsplan, hvor kommunerne sammen med omegnskommunerne får tingene til at hænge sammen. Fordi det, der sker inde i København, kommer til at afhænge fuldstændig af, hvad der sker uden for København. Så det er jo super, det er virkelig lækkert med alle de her lokale projekter, men de kommer ikke til at fungere i sig selv, hvis der ikke er en større sammenhæng. Og så er jeg lidt tilbage til, at der skal være de her naturområder. Og der er byer internationalt, der har tænkt den her storskala sammen, og det kunne der være, altså der er lidt for meget bygrænse, eller kommunegrænse-tænkning i de her ting, fordi altså organismerne er ret ligeglade med det, ikke? Så hvis der er pletter inde i byen, så skal der nok komme ting, men de vil ikke overleve der. Så de er helt afhængige af, at der hele tiden kommer noget udefra. Og det er selvfølgelig, som Mike siger, det er da super fedt, at der er noget at kigge på, men hvis det ikke fungerer rundt om, så kommer der ikke noget at kigge på. Og mange af de der blomsterprojekter, jeg vil godt vædde på, at de skal alle sammen reetableres om 5-6 år, hvis de skal holde deres værdi. Det er non-stop, det her. Er der også noget generelt om, hvordan går man til det, hvis man skal lave nyttehaver og sådan noget bottom-up? Det har du erfaring med, ved jeg. Ja, altså man kan sige, den skala, vi gør det på i Kildedal, der laver vi jo sådan et kæmpestort område med sådan noget regenerativ dyrkning og madskov og sådan noget. Altså det er jo lidt et andet greb, som egentlig i virkeligheden prøver at forene klima og biodiversitet. Så det er sådan en lidt anden skala, men jeg vil bare sige, at Frederiksberg er en vanvittig tæt kommune, og fingerplanen gør jo noget i forhold til at sikre nogle grønne tråde og arme ind og ud af byen. Men man skal også bare huske, at sådan noget som træer og noget grønt gør også bare en masse godt for mikroklimaet. Jeg synes, I skal give den fuld gas. Altså, jeg vil overhovedet ikke sige andet end det. Nej. Giv den fuld gas. Det kommer I til at blive så glade for i forhold til det behagelige miljø, I kommer til at få. Og det er aldrig dårligt at plante træ, og man skal bare gøre det i dag. Altså, det er det korte. Og når vi snakker byhaver og sådan noget, så igen, prøv at tænke det kan man slå sig sammen? Kan man lave større skala? Kan man lave noget, der kan noget mere end noget, hvor du står og vander drikkevand ned i en kumme, som lynhurtigt fordamper, ikke? Altså det der med igen, prøv at tænke det i en lidt større skala, så kan det altså noget andet og noget mere, ikke? Og Carsten kommer også lige i tanke om noget. Ja, men det er mere fordi, tit når vi har de her diskussioner, så siger vi lidt forskellige ting, fordi at vi bruger forskellige begreber. Og jeg snakker biodiversitet, og det er det, der er blevet meget populært. Biodiversitet er super klart defineret videnskabeligt. Det er super klart defineret i konventionen. Det er super klart defineret i COP-aftalen og EU-aftalen. Det meste af det, vi snakker om, er ikke biodiversitet. Det er grønne områder med alt muligt positivt. Det er natur, og natur er, hvad vi opfatter som natur. Ja. Og derfor så snakker vi nogle gange forbi hinanden. Så når jeg står og siger, at det her, det kommer ikke til at hjælpe på de her ting. Men jeg synes, det er, som jeg sagde, jeg bor i byen. Jeg vil gerne have en grøn by. Og jeg vil godt have, at der er noget natur, og det kan være, det hjælper på noget transformativ forandring. Men i Danmark har vi en lang, stor tradition for, at jeg har diskuteret meget med politikere om, at biodiversitet var for svært et begreb, så derfor kalder vi det natur. Og så har vi alt muligt natur. Men prøv at lægge mærke til, at der er naturgenopretningsforordning, det rummer alt muligt mærkeligt. Så er der en biodiversitetsstrategi. Det er super præcist. Så hvis vi skelner lidt imellem de ting, så vil vi jo også opdage, at meget af vores forskellige opfattelser hænger sammen med, om vi snakker om det grønne, natur eller biodiversitet. Vi skal være skarpe på begreberne. Jeg tænker med alle de her spørgsmål. Så kunne vi måske lige pulje et par spørgsmål her, og så er der lidt at plukke fra i den her buffet. Værsgo. Jeg starter her. Natalie Gulsrud fra Københavns Universitet. Jeg vil bare sige, at Mike har givet en god argumentation for, hvorfor vi skal tage den sociale med,
og tænkt transformativ. Jeg savner lidt naturens rettigheder her i diskussion, så jeg kan godt tænke mig at høre om, hvordan, hvis vi skal beskytte træerne ind i byen, hvorfor kan vi ikke give træerne rettigheder ind i byen? Ja, vi skal virkelig tage et par spørgsmål mere, og så er den her noteret. Knud Erik Hansen. Jeg kommer fra Danmarks Naturfredningsforening i København, og også med i Amager Fælles Venner. Jeg synes, der er 2 ting, vi skal have høje for, når vi snakker om det her. Der er sket rigtig meget, og tak for jeres gode oplæg. Det var spændende vinkler. Men jeg synes, der er 2 ting, vi skal have høje for, hvor vi står nu, i forhold til, hvor vi var i 70'erne og 80'erne sidste årtusinde. Vi står nu med et politisk system, hvor byudviklingen dannes af konsortier, hvor det offentlige og private og fagfolk går sammen og er en stor klump, der kører et løb, og hvor investorerne, hvor økonomien og økonomiske interesser betyder rigtig meget, og er determinerende for rigtig meget. Og det er det, vi ser i København. Der er stort set ikke bygget en bydel i København, hvor der er lagt grønne områder ud. Det andet, der er sket siden 70'erne og 80'erne, det er, at vores normer er blevet totalt anderledes. Jeg har været aktiv om byudviklingen siden 70'erne, var med i 70'erne og 80'erne, også i Københavns Kommune. Hvis nogen havde præsenteret byggelsesprocenter, som man gør nu, så har man sagt, hold kæft, de er sgu ekstreme. I er ekstremister. Altså, det er jo faktor 3-4, vi bygger til nu, i forhold til det, vi gjorde i 70'erne og 80'erne. Så det, jeg vil sige, at vi har brug for, det er 2 ting. Det er, at vi bør og kigger på vores normer. Hvad er der for nogle normer, der styrer os? Er de ikke ekstreme, dem der styrer os? Eller skal vi tilbage til noget, der måske er mere normalt, mere naturvenligt? Det andet er, at vi har brug for, tror jeg, at tænke på, at det grønne er et lillebror, at den lille i det byudviklingsspillet. Vi har brug for en særlig beskyttelsesret. Vi har naturfredningsloven, der kan vi frede med, men den er god hjælp med tung og besværlig at have med at gøre. Men vi har brug for det, der også kan ligge i naturfredningen, at vi sætter, og det er som titlen her, vi sætter grænser for, hvor byvæksten kan komme. Sådan har vi også brugt fredningen tidligere. Men det gør vi ikke mere, det har vi ikke gjort de sidste 30 år. Men vi har fået nogle lovgivning, hvor vi kan sætte en grænse og sige, her er naturen først, og her byudvikler vi ikke. Så jeg tror, vi har brug for det ene, det er nye normer, det er til jer. Kan vi ikke, hvad var den nye normer, vi lige lave? Det andet der, vi bliver med til at lave en lovgivning, som gør, at vi kan sige, her skal være natur, og her må byen ikke komme. Tak skal du have. Nu vil jeg tage et til spørgsmål, og så er der noget at plukke fra. Min kollega Sofie har overblikket over fingrene og rækkefølgen. Tak, jeg hedder Annette og kommer fra Dansk Erhverv. Det følger faktisk ret godt op på, hvad du lige sagde i forhold til det med normer og rammer og sådan nogle ting. Fordi der er også blevet sagt noget om, at vi skal sætte nogle rammer, vi skal have nogle standarder, vi skal have noget, som vi ligesom kan måle os op imod på, hvad det er, vi gør, hvad det er, vi skal. Og det er i hvert fald noget af det, der bliver efterspurgt også fra virksomheders side. Vi vil gerne gøre noget, men vi vil gerne gøre det rigtigt. Så mit spørgsmål er egentlig, regeringen har jo sagt, at man vil komme med en lov om natur og biodiversitet. Så hvis I kunne få lov til at ønske en del af, hvad der skal stå i den lov, hvad skulle det så være i forhold til at sige, at det skal gavne biodiversiteten i byerne, det kan vi snakke om, Carsten, men biodiversiteten generelt? Mange tak. Nu er der i hvert fald noget at plukke fra 3 meget forskellige universiteter, Danmarks Naturfredningsforening, Dansk Erhverv. Smukt. Træers rettigheder. Skal træer have rettigheder? Skal naturen have nogle rettigheder? Normer, skal de rykkes? Skal naturen prioriteres højere op i systemet? Og en lov om biodiversitet, hvad drømmer I om? Værsgo, hvem vil starte? Ja, du siger til. Ja, du peger på. Værsgo, Rasmus. Dig har vi forsagt. Jeg prøver faktisk lidt at sammen. Jeg synes, det passer ret godt sammen, de 3 spørgsmål. Da vi sad under den tidligere regering, sad jeg og forhandlede den her biodiversitetspakke, der blev lavet, hvor at vores egentlige drøm, da vi gik ind i forhandlingerne, var at få en biodiversitetslov. Det kunne vi så ikke lykkes med. Så fik vi så nogle andre ting, og det er så gået lidt i stå siden, men det er en anden historie. Men en af de ting var en lovgennemgang omkring lovgivningen, der ligger på naturområdet, fordi at det er et knopskydning af mange forskellige ting. Og desværre blev det stoppet, efter man kom i gang med første del, der handler om det, der ligger i Miljøministeriet, fordi der ligger også naturlovgivning i Landbrug- og Fødevareministeriet og i en række andre steder.
Men for at kunne blive klar over, hvordan er det egentlig, det er bygget op, hvordan er det, man laver en god lov, som kan gå ind og beskytte. En af de ting, der blev specifikt undersøgt, var jo netop fredning af enkeltstående træer. Er det godt nok? Hvordan er de beskyttet? Det har jo ikke den ordentlige beskyttelse, der skal til. Fordi jeg mener jo sådan set også, at træ, når det har stået, der er også noget med alder, hvis et træ har fået lov til at stå i 150 år, hvem har så retten til bare at fælde det, fordi man får en fiks idé om at bygge en bydel eller andet, som vi ser rundt omkring. Og der synes jeg nemlig, at vi er nødt til at snakke om de rettigheder, som ligger i naturen. Men det handler så også om, hvordan at vi får lavet de ordentlige beskyttelser. Det, der skal ligge i en biodiversitetslov, hvis den skal batte, er jo for det første nogle meget tydelige mål, ligesom det, vi fik lagt ind i klimaloven, som ligesom sætter de helt konkrete mål på, hvor er det, vi skal hen. Fordi så har vi noget til enhver tid at kunne lave parlamentarisk kontrol og debat omkring, og kan slå diverse regeringer i hovedet. Det kan godt være, at det ikke er det, der løser det at have målene, men det gør, at der er et fast redskab for det. Og så synes jeg også, der skal ind netop, hvordan er det, hvad for en belastning man må have, når det er, man er ude at bygge nye bydele og så videre. Hvad for en belastning må der så ligge i forhold til biodiversitet, i forhold til klima og så videre. Det synes jeg sådan set, vi bliver nødt til at få skrevet ind i en lov, så der er faste regler omkring de her ting. Og så er det jo helt rigtigt, at der er nogle normer, der skal forandres. Altså, vi kan sidde og snakke om den her ene del i den her dagsorden, men vi ved godt, at i sidste ende, så handler det om penge og forbrug og så videre. Men det må bare ikke blive en whataboutism, vi skal ændre nogle normer, derfor skal vi ikke snakke om det konkret, og hvordan udvikler man en ny bydel, fordi vi skal bare se at komme i gang. Vi skal jo bare se at komme i gang, så det må ikke blive en sovepude, der hedder, nu skal vi snakke om det store normforandrende projekt, i stedet for at snakke også om de konkrete ting, der skal i gang. Buffet spørgsmål, træers rettigheder, lov om biodiversitet. Du må plukke ned i det. Jamen, altså lynhurtigt, så vil jeg sige, jeg synes jo, det er sjovt, at vi snakker om biofaktor, som bare siger noget om andet, altså hvor meget der er grønt, men ikke snakker om kvaliteten af det grønne. Altså det er jo også en af de der, man tænker, det må da være en lavt hængende frugt. Altså, og så igen den her med, hvordan er det, man følger op på det, hvordan holder man øje med, altså renderingerne er flotte, ikke? Men hvordan er det, vi holder øje med, at det også bliver som forventet, eller i hvert fald lovet. Det må vi kunne gøre bedre, så man snakker kvalitet i stedet. Og jeg tænker i forhold til træer, altså mange kommuner har nogle ret gode træpolitikker. Altså nogle er gode til at håndhæve dem, nogle er lidt mere laissez-faire på dem. Jeg har været i nogle stykker, der vil jeg sige, der er de gode til at passe på træerne. Men jeg skal ikke sige, om det er sådan over hele landet. Jeg har dog ikke været i dem alle sammen. Men det er så også, der står på kommunal grund, eller kan man gå ind og frede dem i privat? Er det ikke inde i de private haver? Det er naturen i det hele taget. Ja. Og jeg tror, det er en henvisning til det, der hedder More Than Human Theory. Ja. Hvor at det ikke bare er mennesker, der skal bestemme alt. Det kan vi kun være enige i. Ja, rettigheder til naturen også. Det synes jeg om. Carsten? Kan du huske pakken af spørgsmål? Ja, det kan jeg godt. I Biodiversitetsrådet, vores sidste rapport handler faktisk om biodiversitetsloven. Og det gør det, fordi vores kommissorie siger, at vi skal forholde os til det, der står i regeringsgrundlaget. Og der står i regeringsgrundlaget det her, så det skal vi forholde os til. Og vi har sagt, at det vi kan forestille os, hvis man skal lave sådan noget der, er noget, der ligner klimaloven. Og vi har foreslået, at hvis man skal putte et indhold, som man kan holdes op på politisk, så kunne vi jo tage EU's aftalen om biodiversitetsstrategi, som alle EU-landene har tiltrådt, og vi kunne tage COP-aftalerne, og så egentlig tage dem og føre ind i den rammelov, der kunne være. Og det har vi udviklet, altså det har vi beskrevet i stor detalje, hvordan det kunne gøres. Men vi skal også afholde os fra, fordi det er en politisk beslutning, hvad der skal ind i det, men vi har i hvert fald givet redskaberne til det. Og så er vi lidt tilbage til det der med natur, ikke? Hvis Helle snakker meget om, at vi har Natur 2000-områder. Men det, der jo ligger i det, altså Natur 2000-områderne, 40% af dem, de er Natur 2000 og beskyttet, men 40% af dem er kornmarker, plantager, golfbaner, benzinstationer. Og så kan vi godt snakke om det natur, men det bidrager ikke ret meget til biodiversitet. Og der er der sket den lille finte, at i biodiversitetsstrategien, der er der nu beskrevet, hvad man skal leve op til, for at det er natur og biodiversitet. Så derfor er det ikke bare en relativt. Og det er også lidt derfor, jeg siger, at vi kan have grønne byer og alle de her ting, men vi kan ikke i byerne komme til at leve op til de her krav. Og det hænger sammen med de krav, det handler om,
hvis vi skal løse de her ting, så er vi faktisk nødt til at gøre det rigtige. Men det kunne man tage udgangspunkt på. Og så har der været det med Amager, med byggeriet derude. Altså jeg sagde, at der er flere tyske byer, der går ind og sagt, som kommunalpolitik har vi, det er en principbeslutning, vi bygger ikke på grønne områder. Og det kunne man jo godt have, ikke? Men der hvor jeg egentlig kommer ind, det er, at jeg begynder at få det lidt hårdt nogle gange, og det er derfor, jeg ligesom, mit oplæg var lidt barsk omkring det, og du kaldte det negativt og sådan noget. Men det er, når jeg hører retorikken om, at nu bygger vi på et grønt område 2.000-3.000 boliger, og naturen får det bedre. Altså, så begynder jeg at sige, nu bliver det for meget, og nu begynder det ikke at være virkeligt, og nu begynder vandet at løbe opad. Og det er ikke det, jeg vil godt tilføje, det er ikke det samme, som man ikke skal bygge. Altså, man skal bare lade være med at postulere alle mulige ting, som ikke er virkelige. Og nu er tiden faktisk gået, og nu prøver jeg lige at meget kort opsummere, og så kan I ikke, om I tænker, at det er det her, vi har snakket om i dag. Vi har snakket om, at vi skal være skarpe på begreberne. Bynatur og biodiversitet, det er forskellige ting, og de kan forskellige ting, men det kan hænge sammen. Biodiversiteten trives jo bedst uden for byerne, siger du, men bynatur det er stadigvæk vigtigt for mennesker, og også indirekte for biodiversiteten måske. Og så er det det her med indsatserne, hvor man skal være rigtig skarp siv. Jeg har endda forstået, at de rigtige behøver ikke at være dyre. Det handler om viden og være smart, og det handler om dialog også. Det kan godt være divergerende holdninger, men samarbejde, det er mere konstruktivt, det er samtale også, men sproget skal vi alligevel også være opmærksom på, fordi der kan være noget med den her balance mellem at fortælle, hvorfor det er vigtigt, men så ikke overfortælle, hvad det er, man gør. Og så er der masser af værktøjer og muligheder. Det handler i høj grad om vilje og viden om at gøre det. Er det cirka det? Jo. Var det noget, der var forkert? Nej. Og en ny politik. Ja, lige præcis. Der er meget mere godt her, vi kunne have snakket om. Det kan vi ikke nå. Tiden er gået. Det sidste, jeg siger, inden jeg takker jer alle sammen, det er, at det har jo været en del af det her Desire-projekt. Og der kommer 2 arrangementer mere, som kommer til at handle om noget helt andet, men I kan jo notere datoen. Det ene, det kommer til at handle om fællesskaber her i byen i en tid, hvor der er rigtig mange ensomme. Og det andet, det kommer til at handle om samarbejder på kryds og tværs af organisationer og aktører. Og så kommer lige et allersidste reklameindslag for et andet gratis arrangement her i dag, og det er jo vores faste format Morgendag, hvor vi har vores første Morgendag den 31. januar, og det kommer til at handle om, hvad der skal ske i 2024. Det bliver sådan et åbent redaktionsmøde, og der skal vi tale med Ulla Tofte, der er historiker og direktør på Frederiksborg, Svante Lindeburg, der er direktør på kulturproduktionsvirksomheden ADBC, skal jeg læse højt her, P3-vært Martin Plauborg, og så arkitekt Sofie Lund Michaelsen fra Wilhelm Lauritsen. Så det kan I helt sikkert ikke rumme eller huske, men så er det, I kan scanne den her kode, og så følge med i vores nyhedsbrev, og så kan I få det hele tilsendt. Og så vil jeg sige tusind tak til jer for at være med, og til jer to, Helle og Mike også. Tak for gode spørgsmål, og tak for i dag. Nu er der drinks udenfor.